Godt, damer og herrer. Fuld sol, sunshine på med gloves. Og så vil jeg lige tage jer så ned igennem det her. En af Michael og jegs favoritpister. Let's go, baby. Woohoo! Super lækkert fald. Ligger i solsiden. Masser af sne. Og glimrende fører. Helt ned her, Carvin. Woohoo! Rundt om porten her. Hoppa! Juhu! Kommer der højre sving her. Den flader en lille smule. Holder kurven. Rundt om pisten om lidt. Så stejler den om lidt. Op på 70-80 km/t. Den dykker. Hop, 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 hop. Op på 70-80. Rundt om too slow. Og det hop, hop, hop. Woo! Og så stejler den rigtig meget her. Slalombakken. Vildt fedt sving her. Og vi er helt op ad carving. Glimrende. Så tager vi lige ned her med 90 i timen. Vi er oppe på 95. Hop, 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 hop. Glimrende fart. Woo! Fart på. Flader den langsomt. Kommer vi lidt igennem fladestykke. Kommer der et par lækre små sving her. Inden der kommer venstre sving. Flader langsomt. Og ned mod stolliften igen. 70 i timen hopper her. Woo! Glimrende. Fuld speed. Ned igennem svinget. Skal lige holde øje med dem op fra den anden løjpe. Tæt på pindene her. Woo! Sådan der. Så æder vi dem alle sammen på farten. Kører meget langsomt de andre. Woohoo! Sådan. Kommer vi ned til pisten her. Der skal man lige passe på. Der er ikke altid lige nogen, der er gode på ski her. Sådan, udenom her. Bum. Og så ned og have fat i den. Så svinger man lidt forsigtigt her. Om det ikke kører ind i nogen. Så tager vi en rundt sving. Hoppa! Hop, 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 hop. Og så er vi nede. Glimrende tur. Mojito 2. Der også bliver brugt af professionelle. Glimrende. Fed tur. Håber I nød den. Vi ses.